man, you there? Agent. Nå, goddag. Så er vi kollegaer. Det var løsnet i sidste uge. I denne uge hedder det. Var det ikke en lyshåret pige, jeg så med i onsdags? Svaret er en sorthåret. Ah. Husk det nu. Udmærket, jeg ser, at de har kufferten. Jeg har penge og instrukser til dem. Så snart instrukserne er opfattet, må de tilindegøres. Spis dem. Slut. Hold